Hey, jeg Pokémon. Hey, jeg Pokémon julefærgeby. Hvad sagde du, lille Peter Rose? Sagde da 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 da. Hvad sagde det er hammer fedt. Hey. Hey, jeg Pokémon Magma Team. Hvad sagde du, Minik? Da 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 da. Hvad sagde du, Henrik svømmer baner? Henrik svømmer milkshake-baner. Hvad sagde du, lille Minik? Pokémon hager nok for nok en gang. Det kommer helt til verden. Kasper M. lager det. Ba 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 ba. Vent på mig og stol ikke på Team Aqua, for hvis vi snubler i december, så griber jeg